Hej og velkommen til vores rejse til Valle i Norge. Turen begyndte lørdag fra Aarhus i minibus. Undervejs samlede vi flere op i Aalborg, og så gik det mod Hirtshals, hvor færgen til Kristiansand landede. Stemningen i bussen var super hyggelig, vi var 9 samlet, og det gav en god start på turen. Fra Kristiansand havde vi cirka 2 timers kørsel nordpå til Valle. Allerede kort efter vi forlod byen, blev det tydeligt, hvor anderledes og betagende den norske natur er. Landskabet bød på dramatiske bjerge, brusende floder og grønne dale. Virkelig en smuk velkomst. Mandag startede vi på Setesdal videregående skole, hvor vi blev introduceret til det norske filigranhåndværk. Vores lærer Ingrid guidede os igennem forskellige teknikker, som bruges til at skabe de fine og traditionelle smykker. Første skridt var at fremstille snoet tråd i finsølv, et blødt materiale, som krævede ekstra nænsomhed. Vores første projekt var en ring, hvor vi både brugte den snoede tråd og lærte at forme små kugler i sølv. Dernæst gik vi i gang med at lave armbånd. Det krævede både præcision og tålmodighed, og vi pyntede det med flere detaljer fra filigranteknikken. Den tredje opgave gav os frie hænder, så længe vi brugte de lærte teknikker. Nogle designede øreringe, andre lavede brocher eller helt unikke smykker. I løbet af hele forløbet blev vi udfordret på både tålmodighed og præcision, især når det kom til lodning af de små dele, som adskiller sig fra det, vi normalt arbejder med. Her kan du se nogle af de smykker, vi fik lavet. Uden for undervisningen skulle vi naturligvis også ud og opleve området. Vi tog på flere gå- og vandreture i de omkringliggende fjelde og skove, hvor vi virkelig fik indblik i, hvad den norske natur har at byde på. Udover de imponerende landskaber fik vi også set ørne, sneharer, slanger og elge. Nogle prøvede whitewater rafting, mens andre kastede sig ud i go-kart og klatring. Nogle tog en dukkert i søerne, og andre gik endda ind under et vandfald. Alt i alt har det været en fantastisk tur fyldt med oplevelser, man ikke lige finder hjemme i Danmark.